Hej og velkommen til min video og Martins. Jeg tror ikke I kan høre ham, fordi han ikke har headset på, men i hvert fald. Jeg sender dig... Ja. Vil du have IP'en? Eller vi går ind på den der Powercraft. Kan du huske den der, jeg har dræbt dig i hele tiden? Ja, kommer du godt på den? Men jeg kan godt give dig IP. Og Karoline kom frem. Men det er, hun sidder ved siden af mig, og hun er pæn irriterende. Men okay. Vær stille, Nicolina. Nå, men i hvert fald, shit. Jeg sidder og spiller der Minecraft, men må meget gerne fortælle mig, hvordan man laver, gør sådan, at man kan se, hvis jeg optager en video, så må jeg godt gøre sådan, man kan se, at jeg optager sådan, I kan se, hvad jeg spiller lige nu. Det vil jeg er helt ny på YouTube, så I må faktisk meget gerne fortælle det. Men ja, jeg skulle lige fortælle Martin noget. Hvad var det, du ville sige, Martin? Skulle jeg give dig? Ja. Jeg er pinde nu. Det er 7.5. Punktum 1. Punktum 131. Punktum 31. Okay, det er det. Du kommer bare home. Du har ikke sat home et andet sted, vel? Jeg har nemlig nu en bue til dig, og okay, så prøv lige at lukke dit Minecraft noget op. Kan du huske nu? Men Martin, du skal huske. Nej, ikke punktum 31, punktum 31. Jo, 31, ja. Shit, Martin, det er ikke godt, du hørte jo sgu da vores IP. Det er sgu ikke noget ret godt. Ej, må gerne komme ind på den der, sgu ikke noget imod. Jeg kommer sgu bare ind på den. The only teardrops. Jo, det er 75. Punktum 1. Punktum 131. Punktum 31. Ja, først. Du har skrevet. Prøv lige at se, hvad du har skrevet. Ja, det er det. Punktum 31. Jeg ved godt, hvor man der ligger. Slå lige op. Jamen, så kan vi ikke komme ind på den. Jeg har også en anden en, men ja, jeg har en anden en. Jo, 1, 2. Ja, så jeg er derude på YouTube. Jeg vil så sige, at jeg tror snart, jeg skal til at stoppe bestemt, for jeg tror ikke, jeg må optage så meget det her. Jeg tror ikke, jeg må, men jeg ved det sgu ikke lige helt. Jeg stopper i hvert fald bare snart videoen. Efter hvad jeg så lige ved. Og nej, jeg er ikke så gammel, jeg er sådan 12 år. Ja, 236. Men det er også fint, jeg synes jeg. Jo, jeg skal... Den. Hvad? Nå, ja, men YouTube, jeg tror, at jeg går. Vi ses.